Jeg træner sgu lige. Min muskel. Jeg skal lige træne færdig til det der skovtøs, så jeg jo godt lige. Kom så. Skal den her vej. Helvede. Det er min nye verden. Ja, den er syg i hovedet. Det er min blå mænd. Vi skal ind til nogle skovtøser, og vi skal bolle dem. Lad os komme derhen af. Det er ind til de der køer. Okay, let's go. Vi skal lige derhen af. Det hemmelige sted. Men godt nok, der er mange skovtøser derhen. Men ja. Like den her video. Like den. Like den nu og sub nu. Sub. Right now. Ej, det er legetøsen. Skov. Hæt. Og der er en legeplads til legetøsen. Det er fedt ud. Nu befinder vi sig på verdens højeste bjerg. Der er mange skovtøser og bjergtøser. Man skal ikke gå ned ad en bakke. Det er ulovligt. Man skal rulle ned ad en bakke. Sagde du ikke, det var et bjerg? Jo, men man skal stadig gå ned ad den. Den del af bjerg. Hvad er det største bjerg? Den del af det. Nogle skovtøser, der venter på mig, det er også der. Let's go. Let's go now. Nu er vi her fandme. Nå, det var en hurtigere vej end at gå. Kom. Jeg skal lige lave en squat, inden jeg skal bolle skovtøs. Vi varm op. Det er hurtigt squat. Fun fact. Skovtøserne laver faktisk børn med træer. Fun fact. Okay, så. Der mange. Vi finder, vi må stå på nogle. Vi prøver at finde nogle skovtøser, ellers gider jeg ikke. Men altså, det er kraftigvis vildt, det her natur, hvor jeg går. Det er venlige skovtøser. Det er der sgu kraftigt med nogle. Holy shit, der er mange, jeg skal knæppe. Det er alle skovtøserne. Jeg skal lige ind og knælde dem. Stop lige kameraet. Jeg skal lige ind og knælde dem. Det er ikke for børn, det er. Sluk, sluk,